Mor! Har du set min halskæde? Jeg er kommet til at give den væk. Jeg skal bruge den, når jeg går Lucia-brud. Anna? Jeg fik den snippert i hovedet, min far skulle have i hovedet. Ah, hvis dine forældre aldrig bliver kærester, så bliver du jo aldrig født. Hvor er det, vi tager af? Det er Sofies mor og far. De har taget kontakt.